det betyder utrolig meget på alle mulige forskellige plan. Det betyder meget på det menneskelige plan, for mange af de ting, som Harald stod for, er ting, som man som bare mand og familiefar altid prøver at stræbe efter, men som vi nok alle sammen har svært ved at leve op til. Ja, det var en tydelig stolt David Nielsen, der som den allerførste modtog Guldharald-prisen og en flot statuette. Overrakt og motiveret af enken Rudi Nielsen, midt på Harald Nielsens plads i Frederikshavn, foran statuen af Danmarks store fodboldspiller. Komiteen var helt enige om, at det skulle være David. Du fortjener den på alle måder, og du har en strålende karriere stadigvæk foran dig, og har været en fantastisk angriber også, og nu som træner i AGF. Harald er stolt af dig. Det kan du tro. Tak. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.